Hej, mit navn er Magnus. Jeg vil vise her, hvordan jeg kan kompilere mit Asteroid-spil og afinstallere og installere moduler uden at rekompilere spillet for ny. Så jeg står i rodemappen for projektet, og jeg har mine andre moduler herinde. Så kan jeg starte med at kompilere og lave jar-filerne, som vil komme herude. Sådan der. Og så er de her. Og hvis jeg så kører spillet, så kan vi se, at der kommer et spil her med en spiller, der kan skyde nogle skud. Og der er fjender, der også skyder og bevæger sig tilfældigt. Der er asteroider, der kan blive skudt. Og når man skyder dem, så får man point. Og de bliver mindre. Og det samme, når man skyder fjenden. Hvis jeg lige lukker spillet, så kan jeg prøve at fjerne fjenden, eksempelvis. Så trækker jeg bare lige herover i slettede mappe her, og kører så spillet igen, uden at rekompilere. Så vil spillet åbne, men der er ikke nogen fjender, der spawner. Så kan jeg prøve at tage fjenden ind igen, og så eksempelvis fjerne bullet. Jeg kan køre spillet igen, men nu kan jeg hverken selv skyde, eller fjenden skyder. Hvis jeg så tager bullet tilbage igen, og så fjerner collision og lad os sige enemy igen for sjov. Og vi kan så køre spillet. Så kan vi se, at jeg kan godt skyde bullets nu, og jeg kan flyve igennem med dem her, men de bliver ikke ramt, så derfor kan de heller ikke blive ødelagt. Så ja. Og jeg kan fjerne alle sammen bullet, player og asteroid, og spillet det vil altså stadig køre. Jeg har så implementeret, at når der ikke er en spiller, så vil det bare skrive game over, og man kunne restart. Så det vil sige, hvis man også havde asteroid, men ikke nogen spiller, så vil man kunne køre det, og så vil asteroiderne spawne i baggrunden og sådan noget, og der vil bare være en game over skærm. Så ja. Det samme hvis spilleren var der, så og døde. Og så skal det selvfølgelig også være collision. Hvis spilleren så dør, så vil den blive fjernet. Og det vil så game over. Så yes.